Jeg tror godt, jeg tør sige, at vi står med Danmarks smukkeste stenøkse. Vi kalder den Sarpøksen. Det gør vi, fordi den er fundet nede ved landsbyen Sarp, nede på Sydvestfyn, i forbindelse med en arkæologisk udgravning i 1970'erne, hvor man undersøgte et stort anlæg, som har haft kultisk betydning. Det er et anlæg, som er etableret omkring 3200 før Kristi fødsel, på det tidspunkt, hvor man opførte jættestuerne. Og vi skal faktisk se det her anlæg i forbindelse med jættestuerne og de store stenbyggede begravelsesanlæg fra yngre stenalder eller bondestenalder, som vi også kalder det. Det er et anlæg, som man har anvendt til at lægge døde mennesker ud i som en slags midlertidig begravelsessted, før man tog nogle af knoglerne og lagde dem ind i de her storstensanlæg, som vi opfatter som grave, men som egentlig bare er en form for benopbevaringskammer. Det kan også godt være, at man nogle gange hentede knogler ind i kammerne og lagde dem hen i de her anlæg. Og sammen med knoglerne lagde man så forskellige former for flintredskaber, lerkar med mad osv. Og jeg tror, man må sige, at det praktiske offer, de bragte til kultpladsen hernede ved Sarp, det var den her økse, der er lavet af stribet sandsten. Vi kan se, at det er et redskab, som ikke har haft nogen praktisk betydning, fordi den her sandsten, den er lavet af, den er så skrøbelig, at hvis man slog en gang oven i hovedet på et andet individ med den, eller slog den ned ind i et stykke træ, så ville den revne og gå i stumper og stykker. Så den er udelukkende stenarten er valgt ud på grund af sin helt spektakulære farve og mønstret. Og så har man altså lavet det her prægtredskab, som er slebet helt ned, poleret ned i de mindste detaljer, for at kunne vise det frem i ceremonier, eller måske udelukkende med henblik på at kunne ofre det på den her kuldeplads ved Sarup.